Hej alle sammen. Vi har i dag rettet fokus mod jernbanerne, fordi jernbanerne ikke altid har eksisteret i Danmark. Det er sådan, at vi står ude foran Buddinge Station, og Buddinge Station er en meget befærdet station, som bruges af rigtig mange mennesker til daglig. Så lad os alle sammen tage på eventyr ind i jernbanens historie. Eventyrtogets første stop er på stationen, hvor vi hører omkring de første jernbaner i Danmark. Danmark har et af Europas tætteste jernbanesystemer op til 1920'erne. Første jernbanestrækning mellem København og Roskilde på Sjælland i 1847 havde ikke den store samfærdselsmæssige betydning, idet den blev anset for at være en forlystelse. Der var næsten ingen penge til projektet, dog kom en håndfuld aktionærer staten til undsætning, hvilket gjorde staten forlængede banen fra Roskilde til Korsør i 1856. De senere år efter strækningen mellem København og Roskilde i 1847 blev der ikke bygget mere, trods den viden af jernbaner kunne vende op og ned på mange ting. F.eks. flytte traditionelle handelsveje, skabe nye byer og industri, hvor der før var landsbymarker. I Jylland ønskede bønderne en nord-sydgående bane, der kunne føre deres eksportvarer direkte til handelsbyen Hamburg i Tyskland. På Sjælland i København ville man hellere have tværbaner i øst-vestlig retning, i det at man blev lokket af udsigten til en voksende samhandel med England. Lidt under 10 år efter, i 1868, var Danmark stort set dækket af hovedbaner, og man havde udset et punkt på Jyllands vestkyst, hvor det ville være muligt at anlægge den eksporthavn, der skulle sikre handlen til England. Stedet blev kaldt Esbjerg. I dag er Esbjerg en meget betydelig handels- og industriby med forskellige skibsforbindelser til England. I 1874 fik man jernbaneforbindelse fra Esbjerg til Fredericia og Varde, hvilket hurtigt fik byen til at udvikle sig. Særligt var det smør og bacon, som blev eksporteret til England. Udover at blive en eksporthavn, udviklede havnen sig til at blive brugt både til industrifiskeri og transport af gods, samt i forbindelse med forsyninger til olieboringer i Nordsøen. Esbjerg Havn var Danmarks største i 1910. Vi må nu videre mod sidste station, hvor vi skal høre omkring jernbanernes opbygning. En simpel forklaring på, hvordan man bygger en jernbane, er, at man starter med at lægge nogle træbjælker på tværs af kørselsretningen. Derefter lægger man jernskinner på tværs af træbjælkerne, og til sidst hamrer man dem sammen med søm. Det var så, hvad Eventyrtoget havde at vise for os i dag.